Kommer lige ned ad den lille lejder, der er ikke så langt nede. Der er cirka 1 meter vand, der kommer ned. Okay. Helt under nu. Bare fast i håndtagen, altså stille og roligt ned, så er du snart nede nu. 2 skridt mere. Wenn ich nass werde, es heißt ja auch Badeanstand. Natürlich. So, Det er modsat, du er på bunden, og klokken er lige præcis 15:00. Ja, det ser fint ud. I en bøjen sidst, så det er fint ud. Ja,